Så er vi på havet igen her. Kim er lige ved at hoppe i. Thomas og mig er lige kommet op. Ligger på Odin her. Kommet et par fine trækasser op. Med messing, håndtag og hele lortet. Jeg ved, hvad der er i dem. Ja. To rukke sextanter. Det er fint, Thomas. Kasser er næsten sjovt. Og et par timeglas her, står der her. Det er meget fint. Jeg har håndtaget hele lortet, den er, de er helt intakte begge to, ikke? Og til den anden der også. Så er linser, ekstra linserne sidder over der. Ej, hvor er de fine, mand. Sagde den godt, Thomas. Godt gået det. Yes.